I min tid som investor i ejendom har jeg lavet rigtig, rigtig, rigtig mange fejl. Så i de sidste to år har jeg købt ni legemål til udlejning. Og i starten begik jeg en del fejl. Så det jeg kommer til at dele med dig i dag, er et par rigtig gode spørgsmål at stille dig selv, inden du går i gang. Det gør livet meget nemmere for dig selv. Så forestil dig, du har nu besluttet dig for, at du gerne vil i gang. Du vil gerne købe en udlejningsejendom. Du sidder der ved din computer, kigger på forskellige deals. Hmm, den her lejlighed, den ser ret lækker ud, men jeg får ikke så mange penge ind hver måned. Der er ikke så godt cashflow i den her. Hmm, hvad med den her lagerhal? Det virker som en ret vild investering, når jeg kigger på mit excel -ark. Hvad med den her burger joint, som også er til salg? Jeg kunne eje bygningen, men er de en god lejer? Og hvad hvis de siger op? Finder jeg så en anden? Hmm. Så det kan virkelig være en stor jungle at navigere i helt i starten. Fordi man ved ikke, hvad skal jeg kigge efter? Og vigtigst af alt, hvad skal jeg i hvert fald ikke kigge efter? Så der er den her skala, som går fra, hvor aktiv du er, til hvor passiv du er. Så aktiv-passiv skala, kan vi kalde den. Og fra den passive side herover, der starter vi med sådan noget som en lejlighed i en ejerforening. Super simpelt, enkelstående lejlighed, som bare passer og driver sig selv. Så rykker vi tættere og tættere over på aktiv siden, og så begynder vi sådan at støde på rækkehuse, en familieshus, flere huse så begynder vi at komme over i noget erhvervsudlejning, så kommer vi over til noget industriudlejning, mere komplekse ting. Så det er sådan cirka på den måde skalaen, den kører. Så jo mere vi rykker os fra den passive side, jo større risiko bliver der, og jo mere arbejde bliver der. Så det første vi skal have fundet ud af, det er, hvor befinder du dig på den her skala? Så du ved lidt mere præcist hvad det er, du skal kigge efter. Fordi det kan være, at du helt ved siden af, bare slår noget op i dit excel -ark. det virker som en god deal for at købe et land, og så er det måske lidt mere kompliceret, lidt mere avanceret, end du egentlig havde forventet, <lige> ligesom da jeg startede. Så derfor kommer der her 10 rigtig gode spørgsmål, du kan stille dig selv, for at få en god afklaring, hvor du ligger på den her skala. Du er klar? Lad os hoppe ud i det. Så det første spørgsmål, du skal stille dig selv, er, hvor meget tid har jeg til at gå og lave reparationer og forbedringer selv på de her ejendomme? Det næste spørgsmål er, hvor mange håndværkeregenskaber har jeg selv? Hvor meget kan jeg rent faktisk selv lave? Og hvor meget skal jeg have købt ud i byen et sted? Spørgsmål nummer tre. Hvor stort et netværk har jeg inden for ejendomme og håndværkere og VVS'er og dit og dat? Har du et pissestærkt netværk, så kan det være, at det er meget simpelt. Du kan begive dig ud i nogle lidt større opgaver. Har du et lille, lille netværk eller ikke eksisterende netværk, så kommer det til at tage meget lang tid. Næste spørgsmål. Ved jeg noget som helst om lejeloven? Ved jeg noget om administration? Ved jeg noget som helst om bogføring og regnskaber? Fordi hvis du ikke ved det, så skal du alligevel bruge lidt tid på at sætte dig ind i det. Men ved du en masse om det her i forvejen af den ene eller anden årsag, jamen så har du allerede en fordel her. Har jeg nogen markedsviden? Så et eksempel kunne være, at hvis du har boet det samme sted hele dit liv, du kender området rigtig godt, og det er i det selv samme område, du tænker at investere, jamen så har du en stor, stor fordel, fordi du ved alle tingene, der foregår i området. Men sidder du i en anden by og overvejer at investere i den anden ende af landet, hvor du slet ikke har været før, så kan det jo godt være, at du igen er lidt på bagkant. Og hvis du får rodet dig ud i noget, der er lidt for kompliceret, så kan det være, at der lurer rigtig mange problemer rundt om hjørnet. Hvordan vil det påvirke mine personlige finanser? Så hvis nu at du er meget, meget, meget stramt med pengene, så kan det være, at en investering i ejendom kommer til at blive en byrde for dig. Men er det derimod penge, du allerede har sat til side, du har planlagt det, er dem her du vil investere, så kan det være, at du kan sove trygt om natten. Spørgsmål 7. Er det her noget, jeg kan se mig selv gøre de næste 20 år frem i tiden? Fordi med aktier, så er det jo typisk, du får købt nogle aktier. Lad os så sige, at du sidder og ser tv-nyhederne. Pludselig kommer der nyheder om en af aktien, du har købt, og du går i panik. Så kan du bare sælge den med et klik på din telefon. Men sådan er det jo ikke med ejendommene. Det kommer til at tage lang tid, hvis du nu beslutter dig for at sælge dem. Eller det kan tage lang tid. Så derfor er det en god ting lige at tænke dig lidt om, er det her noget, du kan se dig selv gøre de næste mange, mange år. For hvis det er bare noget en refleks, du lige har fået, at nu det er det det nye impuls, jeg vil gerne investere i ejendom. Så tænk dig lige om en gang til. Tjek din nuværende arbejdssituation. Hvordan er den? Skal du være på kontoret? Kan du arbejde hjemmefra? I hvilket tidsrum skal du arbejde? Skal du være på kontoret fra 8 til 16? Eller har du fleksible arbejdstider? Kan du arbejde hjemmefra? Kan du arbejde hvorfra du vil? Fordi det vil selvfølgelig hjælpe dig som ejendomsinvestor. Hvis nu du skal på en ejendom på et eller andet tidspunkt midt på dagen, så har du i hvert fald den mulighed. Frem for altid at sige nej, kun weekender, kun aften og så videre. Spørgsmål nummer 9. Hvordan er min familiesituation? Har du børn? Har du en kone? Har du en mor, der har en masse ting at skulle have sagt? Så forestil dig, at det er en lørdag, og du pludselig skal bruge en hel dag på at arbejde på en af dine ejendomme. Vil det blive et problem? Og spørgsmål nummer 10, det er, hvordan håndterer du risiko? Så forestil dig, at det værst tænkelige sker. For eksempel, Taget flyver af på en af dine ejendomme, fordi der har været en storm. Eller alle dine lejre siger op i den samme måned. Er det et problem, du kan håndtere, eller kommer du til at sove rigtig dårligt om natten? Så det skal du også gøre op med dig selv. Hvad er det for en type problemer, du er villig til at håndtere? Fordi igen, jo mere vi bevæger os på den, over mod den aktive side af skalaen, jo større og mere komplekse bliver problemerne. Og så får du lige her et elfte spørgsmål, et lille bonusspørgsmål. Men det er, hvor meget interesse har du rent faktisk for ejendomssektoren? Og hvor villig er du til løbende at holde dig opdateret og lære mere og mere om ejendommen i løbet af de næste mange år? For hvis det er noget, du synes er sjovt lige nu og her, men om et par måneder, så hænger det der langt ud af halsen, så er det måske heller ikke det rigtige for dig. Eller så skal du vælge noget, der er længere over mod passiv siden. Så nu har vi alle spørgsmålene, og for hvert spørgsmål kan du nu give dig selv en score for fra 0 til 10. Og når du så har besvaret alle 10 spørgsmål, eller 11, så har du så en, en, total score, lad os sige, fra 0 til 100. Og den kommer så til at give dig en indikation af, hvor du ligger. Så 0 er jo helt passiv, for eksempel, og 100, det er den helt aktive side. Så hvis du for eksempel arbejder på et kontor, du skal være fysisk til stede hver dag fra 9 til 17. Du har en kone, som har rigtig, rigtig meget at skulle have sagt. Og hver evig eneste weekend, så skal du til svigerfamiliens forskellige diverse begivenheder. Og din kone, det kunne rave hende mindre, hvad du gik og investerede i. Jamen så kunne det godt være, at sådan noget som en lille ejerlejlighed i en ejerforening, som er fuldstændig renoveret, kunne være noget for dig. Så det vigtigste med den her score, det er ikke at finde ud af præcis, hvor du ligger. Men det er derimod at kunne diskvalificere de ting, som med garanti ikke er noget for dig. Så hvis du for eksempel scorer et sted i midten, du scorer 50 ud af 100, jamen så kan du allerede nu begynde at sortere fra og så sige, jamen så noget som industriejendom er ikke noget for mig. Lager, butikker, restauranter, det er måske heller ikke noget for mig. Og så har du ligesom sorteret det fra. Så det vil sige, at næste gang du sidder og kigger på nogle ejendomme, og sidder på ejendomstorvet eller boligsiden, så ved du allerede dine søgekriterier. Hvad du kan søge til, og hvad du kan slå fra. Og så bliver dine søgeresultater meget snævre, og så bliver det mere overskueligt for dig. Så er det her et emne, du synes der er spændende, så tjek linket i beskrivelsen. Det er til vores School Community, som er for andre danske ejendomsinvestorer og nybegyndere, som kigger på det. Der har vi gratis kurser og forskellige diskussioner. Så har ind i linket, tilmelder dig, det er ganske gratis. Vi ses næste gang.